Du leder efter et CMS-system, men hvad du har brug for er kontrol. Uanset hvor meget tid du bruger på en hjemmeside nu, skal det være let at ændre på. At redigere en side i Concrete 5 er ligesom at bruge Word. Hvis du ser noget på din side, som du gerne vil ændre, klikker du bare på det og åbner det i Edit Mode. Du kan ændre stavefejl, eller bare tilføje nye idéer lige når du får dem. Og bygge sider på en måde, som giver mening for dig. Alt hvad du har ændret kan blive genskabt under versions, så det er let og sikkert at lege rundt. Når du vælger Concrete 5 til at opbygge din hjemmeside, vælger du en hjemmeside, der vokser med dig. Men tekstredigering er blot begyndelsen på Concrete 5. Du kan tilføje mange funktioner, og lige der hvor du vil. Concrete 5 kommer med hjælpende add-ons, tilføjelser, og der er et marked, hvor du både kan finde gratis og kommercielle udvidelser, der allerede er testet og sikkert kan installeres med ganske få klik. Du kan skabe alt med Concrete 5. Originalt skabte vi Concrete 5 som et værktøj til vores eget mediefirma, og det bragede igennem, da vi udgav det som open source tilbage i 2008. Der er masser af forberedte temaer på vores marked, og forholdsvis fleksible designmuligheder bygget ind i værktøjet. Men Concrete 5 stråler rigtigt, når du har den idé, der skal laves lige sådan som du ønsker det. Temasystemet er lavet således, at det er fleksibelt, så du vil ikke skulle ofre dit design på grund af CMS'et. Se vores demonstrationer, og du vil opleve komplet forskellige sider, for hos os kommer designet i første række. I Concrete 5 er der tænkt på både designere, udviklere og kunder. Vi er sikre på, at du vil glæde dig over den let tilgængelige brugerflade. Programmet er opbygget med en objektorienteret tilgang. Du kan genbruge koder, uden at skulle bruge uger på at håndtere hundredvis af filer. Der er en elegant funktion til at overskrive gamle filer med nye, samtidig med at du stadig kan opgradere senere. Vi ved, at et hvert system har en indlæringskurve, og at din tid er værdifuld. Vi ved også, at når du implementerer hjemmesider, kan gøre det hurtigere, hvis du lærer programmet at kende. Derfor har vi lavet flere videoer. Gennemgå How-to-sektionen på concrete5.org for at lære mere om programmet, så det kan imødekomme dine behov. Henvend dig endelig til os, hvis du har brug for et nyt design.